Jeg vil bevise den her sætning, som siger, at a vektor plus b vektor lige med a plus b vektor. Altså a1 og a2 plus b1 og b2 er lige med a1 plus b1 og a2 plus b2. Vi har længden af a1 her, og vi har længden af a2 der, og det løser vi så med b1 her og b2 her, og så får vi altså det her punkt, og det er så det, vi vil bevise. Altså har vi a1 og a2 plus b1 og b2. Og det er lige med. Og der ganger vi så i og j vektor på, så vi har altså a1 gange i vektor, det er en parentes, plus a2 gange j vektor, og med b1 gange i vektor plus b2 gange j vektor. Og derfor, og så kan vi så sætte i og j uden for en parentes, og så kan vi altså skrive a1 plus b1 i en parentes gange i vektor plus b2 plus a2 i en parentes gange j vektor. Og det vil jeg så skrive som koordinater, så derfor skriver jeg a1 plus b1 og a2 plus b2. Og det var det, vi gerne ville komme frem til.